Nej, det der trænerbog, jeg snakker om. Det der living in a box, der min kasse kunne stå oven på sådan en tovogne. Der. Den der boks kunne stå på sådan en tovogne. Ligesom sådan en dobbeltcontainer med også nogle fladvogne med sådan nogle dobbeltcontainer på. Godt stå sådan på sådan en tovogne, der må lige finde ud af hvor stor den er. Der er i hvert fald 2 meter lang. Skal nok være 2,5 meter lang. Men de bruger en anden sporvidt i Europa. De bruger 7,25. Så de kører ikke om vinteren. Det er det der grus, de bruger til et ballast. Nogle flade godsvogne, jeg snakker om der. Altså det hele tog der med 20 bokser. Sådan lidt lokomotiv kan sagtens trække 20 mennesker. Nå, så har man sådan et langt godstog. Med 15-20 bokser og sådan nogle, og du kan også få nogle vogne med vandtank på. Som sådan en der. Sådan en vandtank, det der station, der holder sådan en bil der. Vores, de sidder der, og så kan de kigge folk køre ind her. Folk kan sidde og kigge. Nej, der er sådan nogle tankvogne, man kunne have vand i. Og så er nogle af de der boks, kan også være køkkener. Hov. Det er så, nu det er sådan et, mobilmast, der står. På det højeste punkt, og så banen der går der, så ligger der en sø, der hedder Agency Lake. Den nordende er en stor sø. Og helt syd på søen, der ligger så den der Klammer Falls by. Men det er jo så billeder, der er 2 minutter gamle og sådan. Jeg kan se nogle mennesker nu, der er noget, der åbent der. Der holder to der, der er nok en dernede. Der er tog, der kører ud.
pågår. Kom med bilen her. Jeg tror ikke, de er opdateret automatisk. Jo, det gør alle. Bilen forsvandt. Vi opdaterer i selv fullscreen. Der står 16:22. De opdaterer automatisk, selv når man kigger sådan her. Men jeg har jo ingen penge, jeg kan jo ikke rigtig gøre noget som helst, jo. Det er den der station med bænker, ja. Nå, jeg kan godt se, flade små vogne der med boks på og så tak, men de ser altså meget, de ser lidt små ud i der, og der er også så forskellige størrelser de vogne jo. Og den der vogn skal der nok være 1,5 meter lang. Så det er sådan svært at se størrelsesforhold. Nej, det er så den der stationsbygning. Det er sådan en stor bygning, det ser bare ikke sådan ud, fordi det er sådan en stor lagerhal. Men så det der ligner en station, det er det der. Det der, den bygning der. Det er den bygning her. Den der firkantet der er der. Det er den der, den parkeringsplads der er her. Og det er så der, hvor de læser op de der ære på. Det er det samme, det er bare set op fra. Nej, man kunne have vandet sådan en, man kunne ikke. Det er ikke sikkert, at der kan trække sådan en vandvogn der på, så kan man ikke veje 200 liter i, så vejer det jo 200 kilo.
Nej, men det kunne være vand, man bruger til, til kropvask. Vand til at vaske sin krop og gøre rent og sådan noget. Til at koge kaffe med og sådan noget. Koge kartofler. Men deres kontor er lukket weekender og hele dagen. De bliver opdateret hver 30 sekunder, så nu er den video også blevet langt.